Ja, så kommer I på YouTube i aften. Nej, det kan man Made by. Der giver du mit. Vi skal lige se, hvordan man steger en bøf. Ja, hvordan steger man det først? Køber man noget oksekød, og så hakker man det. Ikke lige så tyndt. Nej. Og så... Ned på arten. Nej, på arten. Skal jeg lave bøfferne? Det gør du aldrig.